kan man sige, været optaget af de her stærke kvinder, som er gået op mod det man kan kalde en maskulin magt. Og det gør hun jo også, i og med at hun går op imod den russiske præsident, og den tjetjenske præsident faktisk også. Og det er en kvindetype, som jeg altid har beskrevet. Nu er det så bare helt ude i ekstremen, fordi det virkelig er en præsident, hun er op imod. Tidligere har det været ens ægtemand, eller det politiske system i Danmark, eller et eller andet. Men her er det simpelthen så hårdt, at det er så overvældende en magt, hun er op imod. Og det er ikke vant til at skrive skuespil, så jeg er jo ikke så meget enig i det der teaterideologiske arena der. Men jeg tror, at for det første, så skete der simpelthen det, at anmelderne er ikke vant til, at teater fortæller en historie. Altså en historie med en begyndelse midt. Altså de er ikke vant til det politiske teater, som Fredrik laver og laver med København. Det er jo masser af timer, uger, måneder, faktisk 5 år tog det at lave det her projekt. Og i samarbejde med Dansk Sang, blandt andet Ib, som står der, har vi lavet materiale, som er mit bud på, hvordan man kan gå ombord i den kristne tro. Det har fremmest været, at når stoffet er så svært forståeligt, som det kristne budskab jo er, så synes jeg ikke, at formidling eller sproget skal stå i vejen. Så derfor har jeg gerne vil lave en bibelfortælling, som rent sprogligt og formidlingsmæssigt kunne kaperes af de fleste, også af små børn. Og det har været en fantastisk udfordring, fordi jeg har så stor respekt for det her stof. Og nu er det der med at lave en bibel jo noget, man kun gør én gang. Det er jo ikke sådan, at hvis det bliver en succes, så laver man det 2 år. Det er ligesom... Der er også nogen, der har sagt, at jeg kunne gå videre med Koranen, men jeg tror, det er svært at finde en tegner. Men lad nu det ligge. Det har været et fantastisk projekt at få lov til at lave. Og det, der er jo lagt op til her, det er, at jeg synger et par af sangene. Er det rigtigt? Ja! Var der mørkt på vores jord, men nu har bare ude kold og stor. Der var ingen lys på jorden, den så kold og kedelig ud. Og alt var mørkt, og derfor sagde Gud, blev lys, og så lyste alting klart. Så jeg regner med, at I kan høre mig. Og jeg vil begynde med at sige, at for et par år siden, så sagde man, det gælder hele vejen rundt. Historieløsheden er blevet så voldsom, og selv unge teologer, der studerer, de har ingen steder at gå hen for at finde noget om de sidste 100 års danske kirkehistorie. Når jeg gik lidt omkring med mig selv og tænkte over det, og så kastede jeg mig ud i projektet, og har syntes, at det har været meget spændende at arbejde med. Sagen er jo den, at jeg prøver på, og det er i hvert fald min ambition, at give de sidste 100 års danske kirkehistorie, ved at finde frem til, hvordan er samspillet mellem det, der sker ude i folket. Hvordan udvikler grundtvigianisme og indre mission og tidevær og Luthersk Missionsforening sig? Hvordan former det sig med højskolelivet? Hvad foregår der, som har et samspil med Folketinget? Fordi menighedsrådene på den ene side, de sidder så og ansætter præster, og man har præster, og man har provster, og man har biskopper. Og så har man et folketing, sådan som nu folkekirken er indrettet, som giver lovene, og man har en kirkeminister til at tage sig af det daglige administrative udnævnelser. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan det har været for jer, hvordan det har været i processen, og have de her lange samtaler, I har haft i forbindelse med bogen, omkring noget, der er så privat som det her? Det er godt. Rit fik ikke sagt, at grunden til, at vi lavede den her bog sammen, var, at vi var faktisk veninder i forvejen, og vores mødre døde inden for en periode på et års tid, eller noget af den retning.
Så derfor var det, at det var os 4, der kom til at lave det. Og jeg tror, vi alle sammen havde visse betænkeligheder med at gå ind i det, fordi det er meget privat, og det er svært at tale om. Men jeg tror også, vi alle sammen har været utrolig glade for det. Først og fremmest, fordi jeg selv har en mor, der døde, og fordi det gik op for mig, at det er rigtig, rigtig forskelligt, hvordan vi håndterer døden, hvordan vi har det efterfølgende, hvor mange konflikter. Jeg indlagt på hospitalet, og de konstaterede, at i løbet af dagen, at hun havde kræft i leveren, og det sandsynligvis også var andre steder i kroppen. Så hun døde, inden der var gået 3 måneder, og hun døde så pludseligt, at de nåede heller ikke at finde ud af, hvad det var, hun fejlede for at kunne sætte en behandling i gang. Og det var nærmest ikke til at rumme at miste så ung mor. Ja, det havde vi. Vi havde ikke så lang tid dog. Altså min mor, hun fik lungekræft. Vi konstaterede lungekræft i april 2007. Og fik kemo og så videre, og det gik fint. Men så fik hun et tilbagefald i juli 2008. Der fik vi at vide, at hun havde metastaser i hjernen. Og når man har det, så ved man, at det går nedad, og det går hurtigt. Så det er ikke sådan, at man så at sige kommer herfra med sine fulde 5. Så det er fordi, man hele tiden degenererer, hjernen bliver dårligere og dårligere. Man bliver så at sige dement i ekspresfart. Selvom de perioder, hvor jeg har da også haft så helt ung, hvor jeg røg alt for meget has. Det gør jeg heller ikke mere. Men skal man fortælle om sit liv, så må man jo stå ved de ting, der er sket. Hvad er det lykkeligste, der er sket i dit liv? Det er de 3 børn. Det er de 3 børn. Hvor gamle er de nu? Den ældste er 27, og så er der en på 16 og 31. Har du haft god forbindelse med de børn altid? Ja. Jeg kan huske, vi tog en gang med Reimerbo, der tror jeg, der var en sød dreng med. Han er også med. Han er også med i dag. Jeg vil lige sige, at det som med dine sange, jeg tør næsten ikke sige kald det kærlighed, så vil jeg ønske, du vil synge det første vers af kald det kærlighed, bare lige så vi kommer i stemning. Så skal I synge med. Kærlighed, kald det lige, hvad du vil. Der findes ingen ord, der ikke slår til. Tusind tak. Welcome. I want to introduce Faye Weldon and Maite Njord, who wrote this book together about, and we don't know what it is in English actually, Life for Letøvede. Slightly practiced, or? I think it is the intermediate class. Okay, look into the program, and there I realized that we were actually going to talk about true happiness, melted cheese, and difficult love. Really? So I thought, why don't we do that now, then get it done with? Wrong is when you think it ought to be perfect happiness, or perfect happiness is possible. We live in the real world, not in an imagined world. And so I don't think we should look for perfect happiness. It's very dangerous. Yes, I think we should ban the word for a month and then see how it goes, because everyone tends to tell you that you have to search for true happiness. And I agree with Faye, it doesn't exist. So we're just disappointed. Maybe it exists in small portions. For example, when you have your baby, then I think that's true happiness. Or just after you've had your baby. Yes. Den bog kommer, fordi jeg med stigende bekymring og overraskelse har set, at dansk indenrigspolitik og dansk offentlig debat i øvrigt foregår fuldstændig løsrevet af, hvad der sker i verden omkring os. Det er som om man overhovedet ikke kan se de store, gigantiske omskiftninger, der sker i både magtstrukturer og økonomiske strukturer. Man lader videre, som om det, der er det vigtigste, det er at blive ved med at kunne forsørge hinanden og holde fremmede mest muligt væk, samtidig med at verden omkring os ændrer sig. Det er derfor, jeg har skrevet den bog. Og jeg ved som ikke, om den handler om indenrigspolitik, fordi indenrigspolitik, det er i den grad blevet navlebeskuende efterhånden. Og dem, jeg har trådt over tæerne, dem er jeg begejstret for. Jeg har lagt mærke til, at der, hvor jeg har fået dårlige anmeldelser, det er der, hvor man har sat journalister til at anmelde, i stedet for at sætte historikere og kulturfolk og skønånder til det. For journalister kan heldigvis blive snot fornærmede, hvis man går ud og gør opmærksom på,
at den klynge af dem, der altså synes, det var en god idé at jogge på et stort religiøst mindretal her i landet, ved at offentliggøre nogle karikaturer, ja, det er nogle helte. Så når jeg kommer og siger, at jeg mener altså noget andet, så bliver man meget fornærmet over, at jeg bruger min udtryksfrihed til det. Så jeg er glad for den negative kritik, jeg har fået, og det er noget, det er positivt.